sang vi jo. Ikke også? Altså, vi har lagt sådan nogle fine hjerter her. Og det er simpelthen i stedet for at have en gæstebog, som så skal vandre imellem jer alle sammen, og så når den kommer til nu skal jeg skrive i gæstebogen, så kan man selv vælge, hvornår man skriver i sin gæstebog. Og der ligger også fine penne på bordene. Så når I er færdige med at skrive, det I nu har lyst til at skrive, så er der en fin lille boks oppe ved drinksbuffeten. Så finder vi en sløjfe på, og så cirka om et års tid, så tager vi den frem. Så kigger vi, hvad er skrevet rent faktisk i gæstebogen. Det var det. En anden ting, det var, at tak fordi, at du lige tog min hånd og sagde, velkommen til Kristen, fordi jeg er jo selv tit ude og gør præcis det, som Kristen gør i aften. Og nu ved jeg, hvad det er der for nogle mekanismer, der sker, når musikeren, der sidder derovre, bliver glemt. Og der er en anden ting, som jeg ved, altså den der følelse af, kan vide, om de rent faktisk kan lide det, og Kristen kan godt lide det. Og en af de signaler, jeg tager for, om de kan lide det, det er, når man applauderer, når man lige klapper af musikeren. Så det synes jeg, vi skal gøre. Velkommen. Så er det bryllupstalen. Først og fremmest, så vil jeg bare lige sige tak fordi, at det har været helt fantastisk at planlægge det her bryllup sammen med dig. Vi har haft sådan cirka 400 dage til det. Og det betyder, at der kan bygges sådan en hel masse forventninger op omkring, hvordan er det nu, at sådan noget her det skal foregå. Det er der sikkert også, men det har været helt nede på jorden. Og hver gang, at der har været en lille ansøgning af, at den ene af os er trukket ud af en tangent, så har den anden været rigtig god til at trække den tilbage. Så tusind tak for det. Det er guld værd at have en at spare med i dagligdagen. Og det her, det har så bare været en store prøve, om vi rent faktisk har noget, som kan bidrage til det. Og det synes jeg så, vi har. Nu skal der så være slut. Nu skal der altså være tid til spilletid igen. Det er bare lige at sige. Okay. Ja. Fordi som han så rigtigt siger, så er jeg sådan en, der godt kan finde på at drille derhjemme. Og Stina har jeg på det sidste sagt, ikke nu. Okay, det er fint nok. Men nu er det slut. Nu starter vi. Ja, måske er nogle af jer rent faktisk interesseret i, hvordan vi egentlig mødte hinanden, og hvordan det opstod, det her. Og der er nogen, der tænker, at det må være noget med Østervangskolen. Nej, det startede før Østervangskolen, og alligevel ikke. Det var dengang, at Stina var ansat på Bagnehøj, og havde kor der. Jeg havde kor på Østervangskolen. Så var der et fælles korstævne. Og så var vi dernede med vores unger, og så var der en fra en klasse, 5. klasse, på Stinas skole, der spurgte mig, er du single? Og så sagde han, ja, det er hun også! Så er vi her. Ja. Og så var det jo sådan, at så i det team, som jeg sad i, og der er rigtig mange fra det team her i aften, som vi skulle til at starte første klasse, der manglede der simpelthen en i det team. Og der havde jeg så været inde, fordi jeg ved ikke, ubevidst havde jeg måske fået allerede der et godt øje til Stina, så havde jeg sådan lidt sagt, at der er der også en musiklærer over på Bagnehøj, som vidste at lede det her til sommer. Jeg ved ikke, hvordan det hænger sammen, men i hvert fald så blev du hentet til Østervang. Jeg kan tydeligt huske det første teammøde, vi havde. Det kan I andre garanteret også huske, hvor vi havde besluttet, at vi skal lave det sådan her. Vi skal lige i Dream-teamet, og vi skal køre overgangen og det hele, og så kom Stina ind ad døren. Jeg vil køre overgangen, hvad synes du om det? Og på det tidspunkt tænkte jeg, jeg rejser mig lige op og giver dig hjem. Nej, det var første gang. Var det første gang? Nej, det er godt. Jeg vil gerne huske det som første gang. Så i løbet af det efterår, så tror jeg, du fandt ud af, at det var lidt hårdt, det der med at være lærer og være klasselærer i første klasse og sådan. Og jeg kunne også mærke på dig, at det var hårdt. Jeg ved ikke nu, og det er jo bare, men at få opbygget noget, når man er i team sammen, og vi er bare jo sådan set single begge to. Så det kan godt ske, at der lige så stille begyndte at opstå noget der. I hvert fald så var jeg meget opmærksom på, om du rent faktisk havde det godt, og jeg var inde hos Hans, som
som også var her i dag i øvrigt, hvor min tidligere leder, og sige, at vi bliver nødt til at gøre noget i forhold til at få nogle flere ressourcer ind. At det så var mig, det var bare dejligt. Både John og Hans har nævnt Molly, og det vil jeg selvfølgelig også, fordi hun er jo da selv en stor del af mig. Det er jo en del af pakken, kan man sige. At når man, hvis man vil være kærester med mig, så følger der sådan en lille en med. Jeg kan huske, at du har ikke på noget tidspunkt været skeptisk omkring det, men du blev spurgt meget omkring, hvordan er det nu lige, det hænger sammen. Så tusind tak for, at du har taget hende ind på den måde, som du har. Det der med, om man kan finde ud af det sammen, lånemor og far, det afhænger rigtig meget, i min optik, af den voksne. Om det fungerer. Og det fungerer bare rigtig godt. Tak for det. Nå. Nu springer jeg lige lidt ud af den her føle, fordi vi skal lige snakke sport. Og nu over på sporten. Jeg skal nok gøre det kort. Ja, det er fint. Du er jo ikke sådan den helt store fodboldbane. Det er din far, heldigvis. Og man skulle nogle gange, så skulle man rent faktisk tro, tror jeg, hvis man sådan kigger det udefra, at vi planlægger ture til Horsens efter, hvornår der er fodboldkamp i fjernsynet. Fordi så har jeg nogen set fodbold med. Sådan er det ikke. Altid. Heldigvis så lykkedes det at få dig